Det var en rigtig god bakke. De var dybe puklerne, men der er også mange, der er med hernede, så det var en god oplevelse. Så det var en god dag. Jeg er meget glad for at vinde det Danmarksmesterskab. Dels er der meget for mig, jeg skal stå for det andet kom jeg ned med en skade. Altså et par dage før fik jeg at vide, at jeg havde ødelagt begge mine menisker, så det er slet ikke noget, der kunne lade sig gøre. Men med lidt smertestillende, så har jeg kunnet klare mig igennem dagen, og jeg har vundet i dag. Det er jeg virkelig glad for. Man presser sig til konkurrencer, så det er virkelig fedt.